Start nummer 4, Vicky Monefeldt på Thor Lysholm, bedes holde sig klar. Så godt mærke den din far. Ja, det er det. Det blev til en fejlfri runde til Isabella Dupont. Der skal vi se start nummer 4, Vicky Monefeldt på Thor Lysholm på banen. Start nummer 5, Emma Andersen, Kalle Damgaard, bedes holde sig klar.